Fanen filer findes nu i alle Office-pakkens programmer. Det er her, du finder de mest anvendte funktioner, både vedrørende arbejde på filniveau, som f.eks. at oprette, gemme og publicere, men det er også herfra, du kan tilgå programmets indstillinger. I Backstage View, som det hedder, finder du forskellige menuer. Har du åbnet et gammelt filformat i kompatibilitetstilstand, kan du fra oplysninger konvertere din fil til det nye Office-filformat og dermed udnytte alle de nye funktionaliteter. Under Senest finder du dine senest anvendte dokumenter og steder. Arbejder du f.eks. tit med det samme dokument, kan du fastgøre dette på listen ved at klikke på tegnestiften. Under punktet Nyt opretter du nye dokumenter ud fra en af de mange foruddefinerede skabeloner. En skabelon kan indeholde tekst, sideopsætning, grafik med mere og kan bruges til at oprette enslignende standarddokumenter. Udskrivning indeholder nu både vis udskrift og udskriftindstillinger, hvorfra du kan justere skalering, marginer eller papirretning. Fra Gem og Send kan du gemme direkte i skyen på dit Windows SkyDrive eller på SharePoint. Du kan også ændre filtypen på dit dokument, gemme og vedhæfte dokumentet på en mail, eller konvertere dit dokument til PDF og sende det direkte. God fornøjelse.